Nej. Terkel? Ja, hvad nu? Gider du ikke godt til at følge mig hjem, hva' Terkel? Du kan sgu da gå selv. Men det er fordi, jeg har glemt min nøgle. Men så tag reservenøglen. Jamen, jeg kan ikke huske, hvor den er. I skuret under urtepotterne. Jamen, Terkel, det er bare fordi... Lad os nu være helt ærligt. Det kunne være hjemme hos dig i dag. Det er ikke så godt lige i dag, altså. Hvorfor? Ja, derfor. Ikke? Jamen, Jason, vi er jo aldrig nogensinde hjemme hos dig. Nej, jeg vil ikke engang se, hvordan du bor. Kan du høre, jeg magter det bræk i dag, okay? Jeg orker non. Lort. Hvorfor går du også rundt med den der pind i lommen? Husk det uden pis, Terkel. Du ved aldrig, hvornår du får brug for en jernstang. Der. Prøv at se, Jason, det er ham den underlige. Ja, Gunnar der. Prøv at tjekke den smitter, mand. Hvor er den topfesen? Hej, unger. Gider I lige sætte jer lige så stille ned på numsen en gang? Sådan. Nu skal I høre. Jeg hedder Gunnar, og har I noget kridt? Undskyld, Gunnar. Ja? Jeg hedder Silas, og jeg vil godt melde mig frivilligt til at løbe ned på depotet efter kridt. Jamen, tak for det, Silas. Som sagt, så hedder jeg... Så er der kridt. Hold da op. Almindeligt og farvet. Altid. Nu skal I se. Jeg hedder Gunnar Bjerre. Og det her, det er min afrikanske pungrotte, Liselotte. Liselotte. Onkel Stuart. Hvad filan, Terkel? Må du godt være ude så sent? Jamen, vi er på lejetur med skolen. Ja, det skal der også være plads til. Selv har jeg slået lejr nede ved Bakkedammen. Stik sød. Ja, problemet det var så bare... Så var det, jeg jo løbet tør for Ferne Branca. Og man kan spille med ikke fiskål uden Ferne Branca, høvding. Du må hjælpe mig, Stuart. Ja, naturligvis, skipper. Det er jo det, jeg er her for. Du kunne ikke køre med dig ind til byen. Desværre. Mælkekassen er i vejen, som du nok ser. Men kan du så ikke bare tage kassen af? Og ravne sindssygt, knægt. Så har jeg ikke noget at have min Ferne Branca i. Men kunne vi så ikke bare... Hvis nu du trak knallerten, så kunne vi følges. Nej, ved du hvad, så lukker kiosken, mester. Men min lærer vil slå mig ihjel. Ja, man skal huske at lave sin lektier. Kan du have det godt? Fortsat god vind med sejlet. Tror I godt, vi kan være i det her telt alle tre? Ja, det er et militærtelt. Møder mig, det skulle ikke, du har købt ud ved fisketåret. Ja, hvad så? De er jo nok også fisketåret i militæret, ikke? Ja, slap nu af, det ved jeg godt, mand. Nej. Og sådan er det bare lidt. Nej. Jo, siger jeg. Nej. Jo! Nej. Jo! Mor, far, kan I ikke være med at diskutere altid? Terkel, vi diskuterer ikke. Vi skændes, ikke også? Nej. Jo, vi gør det. Nej. Jo, vi gør så. Nej. Jo, Nej. jo. Nej. Jo, Nej. jo, Nej. jo, Nej. jo, Nej. jo, Nej. jo,